er den vej, man kommer over vandet, ellers så skal man svømme. Det er flot, det der. Og der kan I også se, at broerne, gelænderne, de er tegnet ind med hvidt, og det er, når du kommer om aftenen, så kan du så se, hvor er broen, fordi den genlyser i cykel, hvis du har en cykel eller en lommelygte med, så kan du se, om det her der er en bro, fordi det er ellers smukt, der er ikke nogen gadebelysning. Der er lige gadebelysning der ved broen, men det hjælper altså, når man har fået sig en lille en, ikke? Og der er lige lavet, så fødderne kan stå ude og klippe hækken. Du ser det her. Det er så sjovt, når man skal lave. Ja. Gedebukkeskelet. Nummer er også allerede snudt. Det er pudsigt med grønne farve, det har her. Det er godt nok snart. Det er jo sådan en måde, så det er jo lidt Ude mod venstre, der kan I se den nye bydel, der hører til Ridhorn.